en banner, eller hvad man kalder det, roll-up ting, som fortæller lidt om vores arbejde. Vi er en NGO, der hedder Unite for Humanity, som arbejder i udlandet. Det er så forskellige steder. Altså nu har vi så, det sidste projekt, vi har lavet, der kan jeg så fortælle, at det var nogle, hvor vi har fået installeret nogle vandpumper i et ørkenområde, hvor at de her mennesker, de har slet ikke adgang til rent vand. De drikker simpelthen beskidt vand fra kanaler og søer og lever af det. Der er ikke noget mad, der er ikke noget som helst. De basiske, ting, som man har brug for at ligesom leve, mad og vand og helbredsmæssigt, altså medicin eller uddannelse eller hvad der nu ellers er. Så det er simpelthen et ørkenområde. Grunden til, at vi laver de små arrangementer her, det er også for at ligesom highlighte vores arbejde, fordi at det er et godt stykke arbejde. Det er nogle af de mennesker, som man kan sige, at aldrig, altså der kommer aldrig hjælp ud til de her mennesker, og derfor har vi så valgt at fokusere på dem og deres liv og vil gøre en forskel der. I dag handler det ikke om noget fundraising eller noget som helst. I dag handler det kun om familie, og det handler om at mødes med andre end kun sin egen nationalitet. Og det er jo dejligt at se, at der er folk fra Irak, der er marokkanere her, der er tyrker, der er afghanere, der er pakistanere, og det er rigtig dejligt. Og der er vores nye søster, som er lige konverteret til islam her, og jeg siger velkommen til dig også, og stort tillykke til dig. Må Allah belønne dig for det, og jeg kan ikke sige så meget som vores kære bror Said Dukide, og jeg kan heller ikke sige så meget som vores kære bror Wasim Hussein, men de få ord jeg har, der vil jeg sige velkommen til dig. Det er rigtig dejligt at se, at vi er så mange forskellige, men at vi mødes her under samme tag, og jeg håber i hvert fald, at vi også kan gentage det en anden god gang. Som jeg altid plejer at sige, at jeg går ikke så meget op i quantity, jeg går rigtig meget op i quality, og jeg synes, at de få mennesker, der sidder her, jeg synes, at det er dejligt. Det er den der nærvær, altså det er den her, at vi har tid til hinanden, vi kan gå rundt, og vi kan sige hej til alle, vi kan lære hinanden at kende på en anden måde, vi kan lære at kende om hinandens kultur, og det er rigtig, rigtig dejligt. Så velkommen til jer endnu en gang, og som sagt, i dag handler det ikke om nogen fundraising, men vi har selvfølgelig en lille bitte bøn, og det er, at vi har jo arbejdet hårdt de sidste flere år, for at det her det skal løbe rundt. Vi har lavet nogle projekter, vi har støttet i forbindelse med Palæstina og Syrien og Afrika og Afghanistan, og der har været en masse arbejde i Pakistan, altså tæt på grænsen til Indien, kan man sige. Det er nogle kristne, der bor der i de her områder, hvor det er ørkenområdet, og der har vi så fået støttet her nogle projekter der, nogle vandprojekter for eksempel her på det sidste. Det vi er ude i, det er, at nu kunne vi godt tænke os, fordi vi er begyndt at have nogle forbindelser til lidt internationalt. Vi kunne godt tænke os at lave et kontor, for eksempel. Og her for nyligt har jeg været ude og kigge på et kontor, og det koster også kun 3.000 kroner. Vi er en NGO, der betaler faktisk vores rejse. Altså når jeg er for eksempel ude og skal se de områder der, så betaler jeg faktisk en rejse for min egen lomme. Fordi jeg føler, at det er den rigtige måde at gøre det på. Jeg vil ikke tage de penge, som er for eksempel at tilhøre vores NGO og de her mennesker. Så derfor har jeg det sådan her, at i dag, der vil jeg jo selvfølgelig, jeg håber, der sidder nogle venlige sjæle her, som vil udfylde et blanket og lave et tilmeldingsblanket, og vil støtte os med, at vi kan skaffe os et kontor, så det virker også lidt mere professionelt, og vi vil også gerne invitere vores gæster og vores internationale samarbejdspartnere til at komme og besøge os, og så det ikke sidder i min stue. Altså jeg har det sådan lidt, det er lidt privat. Det er lidt personligt, og det vil jeg bare ikke have, at plus at nu ligger der bare så mange mapper, der ligger så meget papir så i min stue, så jeg er dårlig nok kan være der. Så vi har selvfølgelig bøn om, at vi vil gerne ofre en smule penge til, at vi kan ligesom komme et sted og få skaffet os et kontor. Det er 3.000 kroner om måneden, og det er inklusiv alt
udgifter, altså rengøring og el og varme og det hele. Så jeg har en bøn til nogle af jer, det er at udfylde sådan et medlemskabsblanket i dag. Og det minimumsbeløb, det er 100 kroner selvfølgelig. Jeg håber i hvert fald, at der er nogen her iblandt jer, som vil støtte det gode arbejde. I kan også se en masse heroppe på Roll-Up. Vi har også hjemmeside, vi har også nogle flyers herovre på bordet, så dem kan I også tage, hvis I gerne vil se lidt mere omkring vores arbejde. Vi har også tilmeldingsblanketter, som I kan få lov til, og dem, der gerne vil støtte. Og hvis der er nogen, der allerede nu ved, at de gerne vil støtte os med en 100 kroner seddel om måneden, jamen, så siger I bare til, så må jeg ligesom tage det derfra. Er der nogen, hvis jeg må spørge nu her, er der nogen, der gerne vil støtte os med 100 kroner om måneden? Derovre, klart, vi skal lige have klart. Flot. Tusind tak, hvor er det bare stort. Det er faktisk ikke engang meget, hvis jeg tænker 3.000 kroner, og så hvis man betaler 100 kroner om måneden, det er 30 tilmeldingsblanketter, altså 30 medlemmer, kan man sige, ikke? Så det er ikke ret meget, altså. Og hvis vi kan skrabe de 30 herfra, for eksempel, jamen altså, så går vi også gerne ud og gør det, banker på døre og det ene og det andet. Men tusind tak, søster. Er der andre, der gerne vil støtte os med en... ja, vi har også en derovre.